dig. Vent, tænker du på mig, Sinde? Og en kendelse! Han er jo stjernepsykopat. Hvorfor vi skal have mine forældre? Han kan jo ikke have et barn. Han er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har du slået ham ihjel? Det gør bare sådan som mig. Jeg skal bare. Jeg er en dårlig mor, men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nu få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis vær, jeg er ikke gået. Inde. Hvad er søren, der blev kidnappet? Jeg tror, jeg vil stå og lide om det. Hvad fanden er det, du har fucking givet? Hvor er han? Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Nå, der er der nogen, så tager jeg lidt om. Og når du tager det op, så tager jeg lige med dig med jer! Hvad er det, du for et menneske, mand?